Thank you.
fuck. Hello? Hello? Oh, scared of tool! Woman! Hvorfor er skolen låst? Nu bliver fri i dag! Hvad mener du? Jeg er fri, hvad fuck? Alle andre skulle få et eller andet tv. Ærlig, jeg ved det ikke engang. Tror du, det er for sjovt, jeg er kommet herover? Har du tjekket intro, eller? Nå, bro, fuck os, der er din intro, hvad fuck er det for noget? Bro, chill, du kommer aldrig i skole til tiden alligevel. Nej, fuck lige det der! Jo, lad os bare lige mødes over på skolen. Skolen? Vi har alligevel ikke noget at lave. Nu? Fuck, det er bare kom. Ja, bare kom. Jo, jeg går nu. Vi ses om lidt. Ja, ses. Skære, hvad så? Hvordan er min bror? Hvad så? Skære. Taylor about the fucking flex. Jo, hallo, hvor skal du hen? Hva? Tag cyklen. Ralle! Lad mig køre din lille hund. Så kom. Jeg tror, det er svært, eller hvad? Sæt dig. Kom. Ej, kom. Du kan spørge dig. Hallo? Au! Oh, fuck! Hey, hallo, hvad fuck? Hvad fuck er det, du laver, jo? Hallo? Fucking, hallo, sæt det lige for mig. Hvad fuck er det? Dreng, slap af, slap af. Nej, har du skridt med dig? Nej, hvad fuck er det? Dreng, slap af. Skridt lige med dig. Slap af, slap af. Øv. Hvad? Tror du, jeg var for hård ved ham? Nej, mand. Fuck ham. Du ved, han skal ikke fuck med os. Nej, det er rigtigt. Du skal bare glemme det, mand. Men fuck også ham, mand. Hvis han kommer igen, så... Vi tager ham. Ja, det er det. Det er det. Jeg. Vi har ham, mand. Orale, mand, orale. Hvad laver du? Hvor er jeg? Giv lige en, mand. Bare vent 2 sekunder. Værsgo. Jo, hvor har du fået det fra? Jeg kender en ven, der kender en ven, der sælger de her. Slap af, giv lige nummeret. Inshallah. Har du hørt det? Hvad? Ronaldo, han skifter måske til United. Jo, det hørte jeg faktisk godt, jeg så det. Jo, jeg hørte også, at måske han kommer til Chelsea. Men du ved, Hazard gider ikke spille med ham. Så de bytter, og så giver de ham penge for ham. Det kan godt ske, faktisk. Jeg håber ikke. Hvad med Lacazette til Arsenal? Det er det. Hallo, deres angreb. Det er sindssygt nu. Har det, vi skal bet på? Altid. Det er odds. Jo, tjek lige det der. Fuck. Ew.
Hvad? Hallo, det er dem, jeg skylder penge. Fuck, man. Hvad laver du? Bossen spørger, hvor fuck er hans penge? Hey, hallo, jeg svær, jeg skal nok give penge. Hallo, slap af. Please, please. Tror du ikke, vi har hørt den før? Du har en uge til at skaffe 100.000, okay? Ja, okay. Er du okay, man? Hvorfor hjalp du ikke? Hvad? Hvorfor hjalp du ikke? Du ved. Jo, kom og fortæl mig, hvorfor du skylder mig penge og sådan noget. Kom. Hvad? Hvorfor? Okay. Det startede med, at jeg var på vej hjem fra skole. Så blev jeg slået i hovedet. Og ja, mere kan jeg ikke huske. Jeg fik trukket posen af mit hoved. God eftermiddag, unge herre. Hej. Kan du passe Thor Abdul? Hvem spørger? Hvad ved I mig, man? Jeg vil skal bare have en hyggesnak. Han tog et billede op af min mor. Kan du se, hvem der er Abdul? Hvad ved I mig, man? Jeg vil skal bare have et kilo. Og hvis jeg ikke får et kilo ind fredag morgen. Rev det i stykker. Og gav mig den ene halvdel. Hvor på bagsiden stod der et nummer til ham. Og en af de største drug dealer. Et nummer? Kom. Og forresten, hvis du nævner noget til politiet og din mor, så er både dig og din mor færdige. Jeg sad derhjemme og stirrede på telefonnummeret. Ringede til nummeret, som stod på papiret. Jeg kom ikke igennem, for nummeret eksisterede ikke. Men pludselig ringede det på døren, og jeg fik et chok. Jeg åbnede døren. Der var ikke nogen. En seddel. Jeg tog den over. Der stod en adresse, som jeg skulle komme på kl. 14 dagen efter. Jeg lagde mig ind på sengen og stirrede op mod loftet. Dagen efter vågnede jeg. Jeg kiggede på klokken. Der var en time til at klokken var 14.
tog en kniv. En pose. Og så tog afsted. Google Maps kunne ikke finde adressen, så jeg ledte i cirka 45 minutter. Til sidst fandt jeg det. Kom ind her. Hvad skal du bruge her, baby? Skal jeg bruge et kilo. Et kilo? Gå hen, kilo. Ved du hvad det her det var? Nej. 95 er de store. 95.000? 95. Fuck, så mange penge har jeg ikke. Du har en måned til at skaffe mig det. Min partner ikke er her om en måned, du kan godt selv regne den grimme historie ud, er du med? Den her bliver rød. Vi ses om en måned. Jeg håber jeg får din egen skyld. Jeg ringede til nummeret jeg havde fået, og sagde at varen var kommet. Han sagde således, mød mig i bilen klokken 17.30 på parkeringspladsen. Øv, hvorfor så stram, Walla? Tranquilo. Lad mig se, hvor han. Det her er mit nye nummer. Tak, tak. Jo, bror mand! Pas på, det er meget kraftigt for nybegyndere. Jeg sad derhjemme. Jeg kiggede på det, han gav mig. Og så rullede jeg mit første joint. Dog var det mit tegnefigur.
første sug var fint. Og det var mit andet også. Men pludselig følte jeg mig langsom. Er det det, vi lige har råd? Ja. Seriøst? Oha, man. Men altså... Jeg vågnede og kunne ikke huske noget. Åh, oh, fuck. Åh, oh, mit hoved. Så jeg gik ind. Og satte mig i sofaen. Men så så jeg det der papir med blod på. Og så kunne jeg huske alt, hvad der skete. Hallo? Ja. Ja, hvad så? Hvad? Nedskæringer? Er du seriøs? Hvad mener du? Jeg har arbejdet her i 20 år. Hvad mener du med nedskæringer? Hvis der er nogen, der skal nedskære, så er det fandme ham, det er den nye, der startede med. Jeg er en af de mest hårdt arbejdende medarbejdere i jeres... Ej, det kan du fandme... Hallo? What the fuck? Fuck! Jeg skal få råd til min kinesnegl mere. Fuck! Nej, ikke kom. Vent, hey. Kom. Hallo? Dig? Ja, dig. Kom. Kom her. Hvad nu? Skub mig igen, eller hvad? Nej, slap. Ud dig, hallo. Hvad der sket? Jeg blev fyret, man. Hallo. Undskyld for fornøden, okay? Jeg var lidt nævn. Det er okay, det er okay. Men jeg kan gøre det godt igen. Hvad har du i tankerne? Så altså, jeg skylder nogle penge, ikke? Sådan der, mange penge. Så jeg har brug for dig til at stjæle penge. Er du med på det? Altså, jeg har ikke noget bedre at tage mig til alligevel, så hvorfor ikke? Så har vi en aftale. Ja. Yeah. Så mød mig ved pladsen om 2 timer. Det er orden. Hvad er det for en lortedag, I vælger til, at vi skal mødes med? Og hvem sagde ham, der skulle være med? Jo, stop. Bliv af dig. Hvad har gjort dig? Ja, yeah, fuck det. Hvad er planen? Hilser man ikke eller hvad? Jeg vil bare undskyld for sidst. Der er en lille undskyldningsskade. Værsgo. Hvad er det her? Hvad? Jeg tror bare, jeg holder mig til nikotintyggummi. Mere til mig så. Nå, hvad laver du så til daglig? Jeg er lige blevet fyret. Fyret? Ja. Nej, jeg står bare her. Prøver. Lad lyd, du vil. Så kan vi komme til sagen, eller? Hvad? Ja, men det der er job. Ja, ser du. Vi skal gå ind og sjæle. Okay? Min fætter, han har alle planer nu, okay? Så... Min fætter? Ja. Der, hvor mange fætter har du lige med? Masser, okay, masser. Jeg har 4. Det er også det, han er 4. 4, man. Han er lige, man. Bring ham tilbage, døde eller levende. Jeg er ligeglad.
mig! Nej, har du det værre? Stop det der! Nej, han gjorde det. Ja, hallo? Bro er død. Jeg sidder... Ja, prøv at høre. Se. Jeg fik en besked af en anonym. Det var en video. Så jeg så videoen, og så så jeg, hvordan Bro blev kraft. Og jeg ved godt, hvem der gjorde det. Hør her, kan du huske den der gamle fabrik? Vi vil have, at du laver en plan over fabrikken. Jeg skal ind. Jeg er ligeglad, om der er vagt eller noget, okay? Jeg skal bare ind. Så fuck det, jeg vil have en plan, okay? Ses. Ja, hallo, Kim. Bro er død. Ser du, det hele startede med, at jeg skyldte nogle penge, og jeg havde en måned til at give dem tilbage. Og ja, tiden gik, og tiden udløb, så de tog Bro som en advarsel. Så hvis jeg ikke giver dem pengene tilbage, så vil de måske dræbe andre, som jeg holder af. Så jeg har brug for dig. Dig og mig hjemme hos mine fætter om sådan en uge. Så laver vi en plan, og jeg skal nok fortælle dig resten senere. Ses. Shit, der er overhovedet. Slap af, det er bare ham, der er overhovedet. Han tænkte sig at åbne eller sådan noget. Jeg ved ikke. Hvor er det? Åh, oh, shit, der er kamera. Hvor? Kamera? Hvad er det? Er du åben? Shit. Hej. Helt sovligt. Jeg har plan til at være. Hvad er det for en mufufu-plan? Det er en ordentlig skrald, men... Det er en rigtig god plan, synes jeg. Der er to vagter her. Der er en vagt her. Og der er en vagt her. Der er en vagt her. Og han er buff, siger bare til jer. Jeg kommer til at føre videre hen til bossen. Ind til bossen. Og bossen er herinde. Og jeg skal have 25%, siger bare. 25%? Er det ikke lige lovlig mange penge? Er du din nære på datter, men du giver lidt. Okay, det er jo. Og hvad er det præcis, vi laver her? Altså, vi går ind og flikker alle. Specielt bossene. Har du pengene? Ja.
Hallo, de fucking hund. Åbn døren! Kan jeg skal. Hvad med kontormedarbejderne? Hvad er det, du har fået mig ind i? Kom. Hvad fanden skal du vente med? Shit. Prøv mig til din leder! Fuck, du dræbte mig, bro! Kan vi ikke bare tale om det eller sådan noget? Du ikke dræbte mig. Hvis politiet... Du dræbte mig, bro! Kan vi ikke bare tale om tingene? Hør her, lad os tale om det som voksne mænd, okay? Der er ikke nogen grund til, at du bliver anholdt eller lidt meget. Der er ikke nogen grund til, at du bliver anholdt. Bare lad os tage det helt stille og roligt, okay? Hallo, mand. Du er bare med et stykke træer, din kæft, mand. For noget, mand. Hvad sagde du lige til mig? Du er bare med en trækæft, mand. Du har ikke tage op, mand. Jeg har bare skudt ham, mand. Antal. Hey, hallo. Tag lige barn derovre. Barn? Ja, bare åben der. Hvad er det? Ja, sandt. Sandt hæft. Fanden, hvor sindssyg er det, mand. Shit, mand. Hallo, mand. Hvad er der med? Tal om det. Hvad fuck? Ja, vi skal fandme. Vi kunne bare have talt med ham om det, så havde vi ikke behøvet at kræve ham. Altså. Han dræbte bro. Tror du, det er jul hver dag, eller hvad? Fuck det, mand. Er du med nu? Jalla, giv mig kåben. Kom, mand. Jalla. Slap af. Jalla, giv mig. Nej, hallo. Jalla. Robert, hallo. Jeg troede, vi var brødre. Du må, jeg viser. Politiet kommer, tror jeg, mand. Fuck, jeg må hellere skille mig af med beviserne, mand. For helvede. Der skylder mig alle de penge, mand. Undskyld. Det er ikke gavebod, mand, de fucking mand. Hvad er Justin? Din far. Min far, din far. Jeg er faktisk alt, hvad jeg skal bruge her. One day happy ending, bitch.